Vi har valgt et system, der hedder automatisk gylleudslusning med ventiler ud for hver separat sektion. Vi går simpelthen her ind på klokkeslæt og dage og bestemmer, hvilken sektion der skal med i den her afspillingsfrekvens. Og så kører det ellers fuldstændig 100% automatisk på sektionsniveau. Der er fuld dokumentation på hver eneste. Den sender logfiler hver gang, vi har åbnet og lukket en ventil. Vi er godt tilfredse med, at vi på forhånd, når vi ved, at vi har vasket en stald, at så kan vi sende den direkte ud om afhældningsstangen, og dermed kan vi bevare et forholdsvis høj tørstofprocent i rågylden, der går til biogas. Og når vi har hyppig gyldeudslusning, så skulle vi jo gerne opnå en større gaspotentiale i den her rågylde, vi leverer, i og med både, at den er maksimalt 7 dage gammel, og også fordi, at så bliver det fragtet direkte ud i de pågældende lagertanker, der ligger ude ved markerne. Så alt i alt ser vi kun en positiv gevinst i at levere til biogasset. Dengang vi stod og skulle bygge en ny stald her i 2022, der var vi godt klar over, at det her blev nok en af fremtidens krav i forhold til de emissioner og udledninger, vi laver. Når nu vi skulle til det, også når vi tænker arbejdsmiljø ind i det, vi er fri for at åbne alle de her kære propper, så synes jeg egentlig, at det var et forholdsvis fornuftigt lille mere investering og så være med, når nu det endelig bliver sat krav til os på sigt. Så alt i alt, der er jeg egentlig ganske godt tilfreds med, at beslutningen blev taget på så tidligt tidspunkt, at vi står med en forholdsvis fremtidssikret stald.